Nu skal vi lave video 3, som handler om, at du skal lære at lave franchiserektangler. Og på vores tegning her, der kan du se, det er de der. Så det er de to rektangler, vi i princippet skal lave. Og vi fortsætter med den røde tråd her. Og så skal jeg samle 5 masker op herhen, langt i de gule af det. Så det vil jeg sige, at jeg starter med den der. Og det er så her, vi fra før, hvor vi har brugt at tage de løse masker af. Det er så det, der kommer os til gavn nu. Magiske tal. Så jeg har de 5 fra vores trekant i hjørnet, og så har jeg 5 nye her. Så vender jeg. Og strikker 5 masker. 4, 5. Vores magiske antal. Jeg vender. Så tager jeg en maske løst af, fordi det er så vores kædemaske, vi skal samle op efterfølgende. Og så strikker jeg herhen. Nu har jeg strikket 4, så strikker jeg de 2 sammen her. Altså en af hver farve. Og vender. Og strikker 5 retmasker. Vender. Tager en maske løst af. Strikker. Så tager jeg herhen igen til 2 masker sammen her. En af hver farve. Vender. Strikker 5 retmasker. Se, nu kan man begynde at se, hvordan vi er ved at få lavet et rektangel her. Vi vender. En maske løs af. Og så tager jeg 2 sammen her. Vender. Strikker 5. Strikker de 4, plus tager en med over fra den anden side. Og nu kan vi se, nu er der pludselig kun en tilbage af de der, så nu er vi næsten færdige med den. Men vi skal lige hen igen her. Sådan. Løs af. Og så skal vi have den sidste med overfra. Det der, ja. Sådan. Så nu har vi faktisk lavet et rektangulær. Jeg vender lige arbejdet, så du kan se. Nu er den simpelthen strikket færdig. Og så er der jo gjort plads til, at der skal laves en ny på et tidspunkt her. Og nu skal vi så have lavet den, der kommer til at være ud her. Nu vender vi lige arbejdet igen. Og på nøjagtig samme måde som før, så samler vi 5 masker op, som vi strikker varmt. Det var en. Den blev ikke helt ren. Det gør den der vist heller ikke. Snyd lige lidt. 2.
længere op, så giver det lidt nemmere. Nu fik vi vist lavet 5 her, det er ikke korrekt. Skal vi se, der var de 5, og så har vi 2, 4, 5 og 2, 4, 5, det magiske antal. Så vender vi og strikker 5 ret. 2, 4, 5 og vender. En brang løs af. Så på samme måde som før, så tager vi hele tiden en med over på de gule masker. Så var det ikke længe inden vi har været 2 rektangler. Og så bliver det så den sidste, vi skal have med her. Så kan du se her, at ja, nu, de der peger den vej over mod venstre, det er vores retside, så de der de peger over mod højre, som vi egentlig har lavet på rangsiden. Så den næste video, den kommer til at handle om, at vi skal have lavet den trekant, der skal sidde herovre. Du kan se det på tegningen her. Så nu har vi lavet her den, og video 2, og så er vi færdige med video 3, der skal til video 4.